Lad os lave en lille fugl i et bur. Du skal bruge de her materialer. Tag en fugl og et bur på 2 stykker papir. Påfør lim og hold den sammen omkring en lille pind. Det kan være indersiden af en eller det indre hylster af en kuglepind. Lad dem tørre, så de sidder lige. Bind en tråd til en bøjelig pind og træk tråden igennem et lidt tyndere rør. Bind nu tråden til den anden ende af pinden, så den danner en bue. Drej tråden en halv omgang, som du ser det her. Skal lige drejes en halv omgang. Sådan der. Og sæt pinden tilbage i røret. Hold i røret og kør buen frem og tilbage, og så ser du, at fuglen kommer ind i buret.